Mikkel, det var en taktisk og hyggelig tæt kamp, du kæmpede her i aften. Hvordan har du det lige nu? Jamen, jeg er super ærgerlig over, at den var så tæt, men så er han alligevel vandt, muligvis på at lave et par nedtagninger. Fordi jeg synes, jeg afsluttede rigtig stærkt og faktisk tæskede ham fuldstændig i slutningen af tredje runde. Så jeg synes, det er super ærgerligt. Hvad synes du om Sultan Aliyev? Jamen, jeg synes, han var snu, og han kæmpede helt. Han havde ikke klart læst på lektien. Han kæmpede smart. Han var også rimelig stærk, men jeg følte, at jeg havde bedre kondition end ham. Jeg kunne mærke, at i anden runde var han mere træt, end jeg var. I tredje runde var han endnu mere træt, end jeg var. Så. Følte du på noget tidspunkt, at du var et problem i kampen? Nej, det vil jeg ikke sige. Ikke som sådan. Okay. Prøv lige kort at give os din egen beskrivelse af kampen, hvordan du oplevede den forløb. Jamen, første runde ser vi hinanden lidt an, han får en nedtagning på mig, men jeg kommer hurtigt op igen, og så sker der ikke så meget mere i den runde, vi danser lidt rundt om hinanden. Jeg prøver at komme ind og slå på ham, men han er god til ligesom at trække sig væk, trække sig ud til siden, når jeg kommer. I anden runde får han så en nedtagning igen, som jeg også kommer hurtigt op fra. Det anden runde minder meget om første runde, bortset fra at jeg får hvad kan man sige, ramt ham lidt mere og får nogle spark på, så vidt jeg husker. Og tredje runde, der får han mig så ikke ned, men der får jeg ham ned i slutningen af runden og begynder at køre ground and pound på ham, og han forsvarer sig næsten ikke. Han ligger bare som sådan og overleve, kan man sige. Ja. Og så taber du så på dommerstemmerne 29-28, det vil sige, at de har givet ham 2 runder. Mm. Du har set de andre kampe i turneringen her. Hvordan synes du, at niveauet er herovre og i forhold til Danmark? Jeg synes, det er højt niveau, og jeg synes, det var nogle rigtig, rigtig gode kampe, der var i turneringen. Alle sammen var der fuld smæk på, og rigtig meget krig, kan man sige. Så niveauet er da helt klart højere end i Danmark. Okay. Ja, det er ærgerligt, at du ikke skal med videre, men det kommer nok igen. Hvad skal du ske nu, Mikkel? Nu tror jeg, at jeg vil tage til Las Vegas og træne lidt en måned. Og så skal jeg hjem og arbejde på nogle ting. Og så skal jeg bare høre Bellator, hvornår de kan give mig en ny kamp, så jeg kan komme tilbage og vise, at jeg er god. Okay. Men tak skal du have, Mikkel, og sov godt. Det er noget med, at der kun er 6 timer til, at du bliver ført til lufthavnen, så du trænger nok til det. Tak for nu. Yes, vi ses.